Second Piaf, she was starting too early, yeah. Eller too late. Og der var den også, inden Piaf, der står den, og lige så kommer den bag hende. De første lag, hun går lige spil frem, er det lidt bedre. Og så har hun samlet bagben i toren. Altså, jeg synes, det var ret fint for hende. Hvis der lige et bagpar, over here.